alle mine forlydere. I dag spiller vi ikke vores sammen med Mikkel. Woo! Luk lige dør. Ja, igen. Jeg skal lige være lidt op. Så. Men jo, vi skal spille lidt Egg Wars. Hvad for en lobby skal vi tage? Yes. Lobby. Og så står jeg og hopper. Godt. Der er du. Woo! Og hej Mikkel. Han hedder Mick the Killer, hvis I ser ham. Tea Party, den skal vi tage, det er god. Okay, Tea Party. Tea Party. Og skal vi jo se. Vi tager den, men det er farve pink. Selvfølgelig. Pink. Hvor er den? Du er ikke inde på den samme for mig. Jo, pink. Mikkel, du er ikke inde. Jo. Prøv at kigge på dit team. Jo, det er du. Jeg kan bare ikke se dig. Jeg går heller ikke rundt. Okay. Hvor er den lille Hannibal? Det er små bloks. Helt så svært. Hvor er den lille Hannibal? Det var parkour. Jeg står på en lampe. Det var parkour. Ja, der er også parkour i verden. Jeg håber ikke, man tager fall damage. Hvad er det nu? Det gør man. Sådan. Ja, jeg leger parkour. Jeg skal bare lige prøve på at komme op ad noget vand. Og jeg er rigtig dårlig til parkour, bare lige så jeg ved det ikke. Men jeg ved den her runde. Ja. Kan man ikke spørge dem, så de andre ikke kan... Det begynder om 15 sekunder. Yes. Woo! Annie, I can see you! Oh my god! Du kommer ikke til at se mig. Luk. Og hvem er vi ellers sammen med? Vi er sammen med 3 andre. Den der bane, den er griner. Hej med det. Ja, så skulle du lige fortælle mig, hvor er det generator eller hvad? Jeg laver bare at finde en. Der er ikke nogen der er generatorerne. Det var så en generator. Jeg har generatorerne. Jeg kan ikke finde en dyt. Kan du ikke finde nogen generatorer med? Nej. Jeg løber også bare sådan lidt. Der er vist en generator herinde, der står herude. Gud! Den er level 2. Ja. Jeg har fundet en. Har du også fundet jern? Ja. Ja. Hvilket sted lå i siden, så får du en mindste. Jeg får det også. Jeg får det mange. Hvor meget har du? Se. Så jeg løber lige ud og laver et sæt. Man skal godt bruge 4 til at lave et ledergear. Nej, jeg tror, jeg vil købe nogle blocks bare lige til at blokke det. Vores æg er i starten. Vores æg er helt oppe i toppen. Ja, jeg er på vej. Men måske, Hanni, kan du lige skaffe mig lidt mad eller noget? altså, jeg har også kun 3 kød. Jeg har intet. Jeg har kun bedre. Så der. Hej æg. Vi skal virkelig beskytte det. Vi skal sørge for, at der ikke er nogen, der kommer herop. Ingen kommer op. Vi skal have obsidian. Ja. Obsidian. Hvad koster? Koster 100. Jeg har 6. Ja, det lød lidt klamt. Masser af guld. Guldæble. Det der.
Shadows. Så. Wow, et koster 10. Gå nu væk, mand. Der var altså også lidt. Jeg skal lige ud af det her et. Se. Ja, tak. Yeah! Okay, jeg må hellere lige spise lidt. Jeg er sulten. Der er gule over hos os. Er der? Ja, læg ham der. Læg ham. Ja, han døde. Det er et flægt. Jeg flækkede ham. Død, mand. Hey, du er altså ikke den eneste, der skal have lidt. Jeg køber også lidt. Hvor er det guld? Der er masser af guld. Så står jeg og samler lidt jern. Koster det også 10 diamonds. Hvilket vi skal ind på midten. Det er det, jeg frygtede. Vi skal have en hel masse jern, og så skal vi på midten. Du er den eneste, der er derinde. Gå væk fra mit jern! Okay, du må også gerne få lidt. Jeg har 46, men okay. Men jeg skal bare lave blocks. Okay, nu er der kamp om guldet. Ja, altså jeg har 8 stykker guld. Det er også. Okay, kom. Du får mit, og så laver du obsidian blocks. Am her. Her. Jeg skal lige min mus der lidt. Nej, forresten, så er det for min mus. Jeg er bare ikke unboxet, fordi nu hvor jeg ikke har så mange shops, så gider jeg ikke unboxe det. Så jeg bare ikke noget. Giv jer kig på det. Nu lyder det som en Hvad? lyder som en anden lyde. Giv jer kig på det. Ja, nemlig. Så 56. 2 stacks og 56. Så hvilket vi skal til midten nu. Jeg er allerede på vej derinde efter Dias. Okay, jeg har rigtig meget guld. Jeg kan næsten lave fuld det der rustning. Så de her generatorer guld. Dias. Er du inde og få Dias? Ja. Du skal have 5. Skal jeg bare tage de der 3? Vi skal have 4 obsidian, så er den fuldstændig blokket af. ting. Men Harry, når vi har 4 obsidian, så er den fuldstændig blokket af. Så kan den ikke blive mere sikker. Jeg har 26. Dias. Jeg har 3. Shit, jeg skal bruge en hakke. Den er på. Annie, er du inde ved vores base? Jeg er helt lam lige nu, fordi jeg lige så en komme. Nå. Og jeg vil helst ikke findes. Okay, Grå og Kajen er blevet sat ud i spillet. Der er træsbær. Og jeg skal bare bruge 20, fordi så har jeg råd til at lave. Er der ikke nogen, der har taget de her generator? Hvad? Prøv lige at kigge. Fordi hvis der ikke er det, så
Så kommer jeg lige tilbage. Jeg ved ikke lige, hvor geargeneratorerne er. Der er en, der har drukket bussen i vores. Så jeg har 28 dias med hjem. Åh. Hvad er der? Det er rimelig mange. Okay. Ja. Nu er vi blokket fuldstændig af. Vores æg er blokket med obsidian. Jeg kan ikke finde vejen hjem. Der! Der er det. Au. Tools. 28 dias. Okay, det var 3. Så lad os se. Hvor det er. Dia generator. Team Blues æg er... Scheisse, de går efter os. Men vi er jo ikke blåse. Når dia generatoren er oppe at købe, så koster det også 25 dias, så det er ikke bruge alle mine dias på. Tools. Men jeg skal da i hvert fald have noget mad. Food. Så Skal jeg nok også... her er mix. Hvis du virkelig har brug for noget jern. Jeg har 24 bøf. Jeg går op og blokker vores fuldstændig Jeg der. hader den her muslim. Nå, men jeg håber, I nåede det her skab. Vi ses. Weeps!